Ho, velkommen til. Mit navn det er jo selvfølgelig, mit navn det er Roblox Gamer 3815, men jeg spiller jo ikke sådan rigtigt, jeg laver ikke sådan helt rigtig Roblox video. Vidste I godt derude, at William Boysen, han har en gammel kanal, også han har videoer fra sidste år, også på sin, jeg mener han har været på YouTube, han har også haft andre kanaler fra sidste år. William Boysen, her kommer til noget originalkanal, okay? 482 til med 9 år siden. Cool. Her har vi den nyeste video og nyeste trend. Subscribe til kanalen for det. Her har vi simpelthen, her se, det er et YouTuber edition, har også noget, det er jo ikke mig. Find en anden video i stedet for at se, så har vi også noget med Gumle Boysen, at det var hans kanal. Den bedste challenge, prøv at se, selv betale for et nyt. Selv betale for et nyt. Shit, man. Det er min. Her har vi vores flere. Har vi et år siden. Hallo. Altså, Hallo. Så. Nigga service i dag. Hej, der har vi simpelthen også en af mine andre fans. Så er der nogle flere. Hallo, kan man sige. Så har vi masser af videoer. Her har vi hans gamle kanalprojekt. Den savner vi sgu. Hallo. Så er det på min telefon. Måske Costimos, altså. Halløj. Har du eller Olivers den der? Den ligger oppe på skabet derude. Bare gå. Ja, go, ja. Sorry, undskyld. I don't know.
Så ja. Den er 52. Skal snart tage i seng alle sammen, så ja, vi ses. Nu får vi lige se lidt William Boysen, vi ses.